Så er vi i gang. Det starter nu. Så bare lige på de to. Så vi kører Shadow Thief mod Pyromancer. Ja. Yes. Hvad var det, vi blev enige om? Det var 4 kort, ikke? Det er ikke sådan der. We'll talk English because, you know. Nej, bare snak. Dansk. Ja, det er lidt nemmere. Det er mere spillet, de skal. Nå, det er lige meget det. Det er bare spil. Okay. Ja, skal du... Vi slår lige omkring, hvem der starter. En toer. Så jeg får lov til at bestemme, hvem der starter. Du må gerne få lov til at starte. Jesus. Det er sådan lidt dårligt. Den der. Og en CP. Ved du, hvad den gør? Det er den der, bare gennem sneak attack. Sneak attack. Oh. Den har bare sådan en pil. Nu har den sådan en pil simpelthen. Nå, så går du derop, og så bruger du vel sådan der. Okay. Okay. Det var ikke sådan, det var i går. Nej. Okay. Så får jeg en sneak attack. Nice. Og det samme størrelse. Okay, så tager jeg min offensive roll. Ja. Ja, okay, det er sådan meget godt. Så jeg tager 4 og en 2. Så tager jeg den her dagger strike, så 6 i skade, og så inflikter jeg poison. Vil du gøre noget? Fordi når jeg får en 6'er, eller når jeg får en money bag, så får jeg en CP, og når jeg får en 6'er der, så inflikter jeg poison. Okay. Gør noget? For 2 CP, der kan jeg ikke gøre alt for meget. Udover at jeg har mit defense roll. Okay, så jeg gør bare lige de her ting først. Okay. Så det var... Den der. Så det... Og det bliver så til... Jeg har der 1, 2. Så 2 af dem her. Så er min Fire Mastery, dem får jeg 2 af. Og så deler jeg 1 damage til dig. Ja, og du kan ikke blokere noget, kan du? Nej, jeg kan ikke. Okay, så er det 6 skade. Så det må være... Skal vi se, 1, 2, 6. Og du mister 1. Ja. Yes. Yes. Det er mit. Dem her. Og nu spørger jeg dig, det var ikke meningen, jeg skulle bruge den her runde, så det er ikke fordi, må jeg gerne bruge den eller noget. Men det er det er når jeg har ramt et angreb, så det er før, at du du gerne vil cancel den eller noget, så skal jeg sige, at jeg vil have den der. Ja. Ikke hvad den gør, det er bare, om jeg skal sige det før. Ja, okay. Du siger det før, så du ikke. Så, okay, jeg fik den der, den tager jeg. Og så jeg bruger også den der. Ja. Okay, ja. Fordi før du, fordi så er der lige pludselig lidt mere skade og sådan noget. Okay, så er det min main phase. Jeg skal lige se, det er... Okay, det er upkeep-fasen, du mister. Ja. Jeg tror bare, jeg beholder min kort. Ja. Så er det faktisk din tur allerede. Så er det dig.
Så var det upkeep-fasen, ikke? Jeg mister et liv. Hvad? For poison. Det var upkeep, ikke? Jo. Så jeg mister det der allerede. Og så mister jeg også en af dem her, min Fire Mastery i upkeepen. Så er det income. Så får jeg så en enkelt. Et kort. Shadow Defense 5 i sværhedsgrad. Skal vi se her, hvad jeg vil. Så går jeg bare direkte til offensive roll. Se her, hvad jeg kan gøre her. Nu har jeg 3 af dem her. Så har jeg min Pyroblast. Og det er den, du... Det er den, jeg tænker, jeg tager. Ja, og det er... Det er 6 damage, og så må jeg rulle en terning, og så er alt afhængig af. Vil du gøre noget der? Ja. Nej. Så, hvad sagde du, 6? Ja, bare lige vent. Jeg kan ikke blokere noget, men... Nej. Nå ja, du skulle... Ja. Ja, så har jeg en terning, så ruller jeg lige. Så det bliver sådan en der, så det er så 6, 7, 8, 9 damage, du tager. Er det plus 3 bare med sådan en der? Ja. Hvad er det med en 6'er? Min 6, det er dem der. Der er ikke noget på. Jo, der er en pligt chok. Nå, okay. Så hvad? 9 damage? Så det er 9 damage i alt. Så det er jo faktisk ikke helt tosset. Og så går vi så over. Og du vil ikke gå? Jo, jeg skal lige have mit defense roll. Ja. Men det forstår jeg ikke, hvorfor du ikke rullede for det jo. Fordi hvis du fik. Det går nok kun. Ja, hvis du fik 2 af de der shadows der, så blokerede du jo alt. Men nu tæller det ikke rigtigt, vel? Jo, det skal du jo stadigvæk. Okay. Det var måske en god idé. Lige at vide, at du nok lige skal. Ja, det skal nok lige. Fordi du tager jo bare damage nu jo. Så prøv at rulle. Ja, så inflikter jeg det jo. Ja. Så det, jeg inflikter bare det hele. Og så får jeg en Nej, du deflekter det. Og så det. Og så får du, men det kan du ikke. Du har allerede en. Så jeg bliver ikke skadet noget. Nej. Okay. Sorry. Jeg skal nok lige huske det. Jeg bare der. Okay, den er lidt ny til mig. Den her. Eller, undskyld, den der. Ja, den her. Jeg har 3 CP. Nå. Så bruger jeg bare lige 2 CP'er her. Og så opgraderer min Combustion til Combustion 2. Og så... discarder jeg bare lige 2 kort med discards for at få 2. For at få 2 CP. Og så går turen så videre. Så er det mig? Okay. Så i min upkeep phase er der ikke noget. Income phase, der har jeg min gain 1 CP, draw 1 card. Det er okay der. Og så får jeg 1 CP. Okay. Og så i main phase vil jeg ikke gøre noget. Så det er bare min offensive der. Okay.
tror, vi tager de der to, og så kører vi lige den der. Hvad er det for en, du går efter? Den nederste derovre? 2 mere bags. Vi fik 0 mere bags. Så får Men. Jeg kan også stile en CP for dig, men det har jeg ikke tænkt mig. Jeg tror bare, jeg tager 3 CP, og så det var det hele. Og så er det min main phase. Så bruger jeg 4 CP på at opgradere min defensive. Så. Og så er det stadig min main phase. Der vil jeg ikke gøre noget discard phase. Og der beholder jeg også alle på den. Har du discardet den der? Ja. Så er det dig. Okay? Okay, nu mister lige den der, så mister jeg et enkelt liv over den poison der. Så får jeg en CP og et kort. Ja. Bruger jeg den der, så får jeg fra 0, så får jeg 2 CP. Okay. Offensive roll. Ja, jeg tager bare min Pyroblast igen. Vil du ændre på noget? Nej. Okay, så ruller jeg den her, så det er 6 damage. Plus 3. 3. Det er 9 igen. Det er 9 igen. Så ruller du lige for det, for at se, hvad der sker. Og Jeg det må er så... rulle med 5, ikke? Jo. Mit kommer an på, nej, hvis det er den her, du Jeg tager den der. så den der. Okay. Okay, det er fint. Det skal jeg nok lige sige fra mig. Fordi du har 2 forskellige her. Så hvad? Et svær gå, så kan du poison mig igen. Så jeg får 2 svær, så jeg skader dig 4 i skade. Og så poisoner jeg dig. Okay, så poison. Plus du giver mig 4 skader. Du tager 9 skader. Ja. 1, 2, 3. Okay, det kunne vi så ikke gøre på samme tid. Hvad stod jeg på? Noget 3-6. 3-6 et eller andet. Ja, det gjorde jeg ikke, fordi 3-6. Jeg startede med at skade dig med dem her. Ja. 6 plus en poison 2 gange. Så det er 8. Tror du bare på... 43, tror jeg. Ja. 43, ja, så passer det så på 39. Jo, det Ja, jeg er du enig. var Jeg er enig. på... Har jeg kun skabt dig? Jeg var på 49. Ja, og så er du nede på 40 nu, fordi du tager... Ja. Super. Okay, så er det min... Nej, så er det... Nej, det er Nej, mig. det er din tur lige nu. Det er bare godt. Jamen, så er det så main phase. Der er ikke så meget for mig at gøre. Det er discard phase, men så er det godt, nu så bare over til dig. Hvad så hvad? Jeg må... Er der noget i min... Nej. Jeg har fået et kort og en CP. Okay. Jeg tror godt, du ved, hvilken det er, ikke? Ja, så 0, og så får du 2 CP. Ja. Så går du videre til offensive roll. Jeg ved ikke helt, hvad jeg går efter. 1, 2... Nej. Det er ikke fordi, der er særlig meget godt. Der er en money bag, så har jeg et
Kaos bare efter den der igen. Så tager jeg bare den der. Og hvad er det? Det er 4, så det er bare 6 i skade. Og så får jeg 1 CP også. Fordi jeg rullede det her bag. Så 6 i skade, og jeg får 1 CP. Ja, 6 i skade. Jeg kan lige så godt tage den med det samme. 4, 5, 6. Okay, så ruller jeg lige mit defense nu. Så der er det 2 i damage til dig. Ja. Jeg får 1 fire mastery. Okay. Fint. Så det er det. Hvad er du på? 33? Ja. Okay. Fint. Så er det min main phase. Jeg vil stadig ikke gøre noget. Det er bare så. Er det mig? Main phase, du vil ikke gøre noget. Discard phase, vil du gøre noget der? Nej. Så går den jo så videre til mig. Ja, jeg skulle bare lige Så min upkeep, der mister jeg så den her ene her, og jeg mister 2 liv. Så får jeg en CP. Done, og jeg må trække et kort. Så okay, jeg starter lige med at bruge den her. Bruge 2 CP. Remove status effect. Men har du taget de? Ja, det har du. Din Ja, første. jeg havde. Ja. Det gør man i upkeep-fasen. Offensive roll. Ja. Skal jeg ikke bare fortsætte med det der? Det er som om jeg slår det samme hver gang. Okay, lige skade igen. Hvad mener du vil ret eller gøre noget her? 2, 3. Jeg kan jeg godt. Nej, eller bare. Okay, så slår jeg lige med den her. Inflict knockdown. Så får du knockdown. Og Så mister du 6 i liv. Nu skal du lige rulle. Nu skal du vælge, hvilket defense roll du vil vælge. Jeg kører den der. Okay. Og hvad får du der? Så jeg poisoner dig, og så skader jeg 2 i skade til dig. Ikke? Så bruger jeg 1. Increase eller decrease any die. Og hvad er det? Nu skal vi til det. Så hvis du får... Hvad er din 5'er? Det er et kort. Ja, det kan du ikke bruge til noget. Er det ikke? Jeg siger bare, det er sådan lidt dumt, fordi hvis du havde... nej. Fordi det er kun noget. Okay, ikke noget. Ja, så får jeg... Så får du stadig 2 i skade. Ja, men det vil jeg hellere. Ja. Sådan der. Og du har taget damage, eller hvad? Nej, det har du ikke. Nej, det er kun 6. Sådan der. Nej. Jeg var på 8 minus 6. Okay, fint. Så knockdown, det er jo så, du skal bruge 2 CP eller skip din offensive roll for at remove den effekt. To remove this token, a player afflicted with it must spend 2 CP before the start of the offensive roll. If the player does not, they must skip the offensive roll phase and remove this token. Okay. Og det er før det offensive roll? Ja. Så du skal betale 2 CP før offensive roll, ellers så skal du skubbe den helt. Ja, fint. Og så, main phase, der er ikke noget. Discard phase, der vil heller ikke gøre noget, så det gør jeg så videre. Ja, fint. Okay, så hvad? Jeg må få 3 kort, fordi jeg har en her, så... Jeg har ikke noget mere.
Så er det min main phase. Jeg spiller den her for 2 CP. Så er det min sådan 5 CP. Hvad er det, din offensive roll? Mm. Okay. Så bare lige se, hvad det er, du går ind i. Ja. Ja, den gør jeg så her. Skal jeg gå efter den? Det er sgu cute. Jeg tror bare, jeg gør sådan der, og så ruller den her igen. Det var en 2'er. Så jeg skader dig 6. Ja, hvad er det, du går Den efter, der. og hvad er det, du laver? Dagger shot. Okay. Så, hvad er det på en af dem? 6 damage, og jeg får 1 CP. Ja, det gør du ikke. Jeg bruger 2 CP. 3 CP. Så changer jeg bare the value. Og 2 af dine terninger. Og det her. Change any 2 dice. Så, hvad har du her på den her sted? Så har du fået den der. Og du har fået den der. Så det eneste du gør, det er, at du skader mig, så 4 damage. Jeg kan også selv noget. Ja, det må du også gerne, så må du trykke på. Hvad vil du? Så var den der. Okay. Så 4 skader. Så ja, så er de 4 skader. 1, 2, 3, 4. Og så har jeg et defense roll. Og det giver mig... Ja, det giver så bare 3 damage til dig. Så det er min... Main fase. Ja. Så vil jeg... Hvad er det? Så min discard fase, discard ikke noget. Så er det min. Upkeep, der er ikke rigtig noget på min upkeep. Så er der min income. Så får jeg CP igen. Vi har hjemmelavet regel, der gør, at når man ikke har flere kort på hånden, så må man trække 3 kort i stedet for 1. 3. Så det er det, vi gør. Så bruger jeg 1 CP. Opgraderer mit Molten Armor til Molten Armor 2. Så direkte ind i mit offensive roll. Så der er vi over i... Ja, du har ikke nogen kort. Jeg har et kort på hånden. Går efter Pyroblast igen.
Vil du ændre på den? Ja. Hvad er det? Det er 3. Ja, fint, men så har jeg altså stadigvæk min fireball, Ja. og så giver jeg dig 6. Mm. 6 i damage på Og, den. og nej, så har vi. Så får jeg en Fire Mastery. Nu skal du rulle for dit defensive roll. Og 6. Honestly, så prøver jeg at gå til den der. Det er kun 4 terninger. Ja. 2 sektor. Niks. Det var ikke 2 sektor. Så der er ikke Det noget der. var... Jo, Gain Sneak. Den har Den jeg. har du allerede. Fuck, okay. Så der er ikke noget, så du Hvad mister. kunne jeg have fået egentlig? Der kunne jeg faktisk ingenting alligevel. Men du tager de 6 i damage. Det er det. 60 damage, ja. Skal jeg have et Karma Strike her? Okay. Jamen altså, så går jeg direkte ind i mit main phase. Går direkte over i min discard phase. Discarder 1 kort. For den her ene. Og så giver jeg turen videre. Okay, så jeg må få, hvad er det, upkeep phase, ikke noget, income phase, det er, ja, 3 kort. Okay, og en tid. Ja, okay. Så kort. Det er det. Når du bruger den, og så inflikter en poison på mig, eller hvad? Mm. Okay. Offensive. Okay. Det er faktisk meget godt. Ja. Så er det jo lidt det, vi gør. Så kan jeg faktisk tage et mere damage. Det er godt. Hvad er det, du går efter? Jeg ved det faktisk. Jeg tror bare lige, det var 2 6. Det var sådan. Så lad dem ligge Og det der, kan så vi ved, hvad det er. Så tager jeg bare lige den her 2 Så fik jeg den der. Ja. Så det er 6 i skade, inflicted poison. Så... Nu skal jeg se. Nej, undskyld. Det er 4 damage og inflicted poison. 4. Så giver man en point. Yes, sir. Så tager jeg mit defensive roll. Yes. Okay. Så jeg kan se allerede nu, jeg inflikter der. Jeg skal bruge en af dem. Stacken den er på 1, så jeg inflikter en burn på dig. Og så får hver 1, 2. 2 i damage. Plus jeg får 2. Så 2 i damage til dig også. Ja. Så tag 2 damage.
Og så får jeg 2 Fire Masters. Burn, hvad gør det? Burn gør, og det er en persistent, den bliver der indtil du fjerner den. Mm. Den gør sådan, at du modtager dit upkeep, så mister du 2 undefendable damage På mit upkeep. i dit upkeep, så hver gang det bliver din tur. Ja, ja. Det er ligesom min poison, sådan consistent, at den bliver... Ja, ja. Den er persistent. Og så er det er 2 liv, ikke? Jeg mister. Det er 2 liv hver gang. Men du kan kun have en af dem. Ja, det er så det gode ved mine poisons, at jeg kan have så mange af dem. Ja. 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 Fint. Så det var så mit defense roll. Så det er min main phase. Main phase, ja. Og så ser jeg lige høj til den status effekt. Nej, nu er jeg lav på CP. Og det kan jeg ikke lige til den her karakter. Det er sådan lidt et problem. Men i det mindste får vi det gode. Okay, så var det... Okay, vi skal bruge vores CP. Så jeg tror... Nå, så du kan... Skal bare lige have. Hvorfor? Det er fordi jeg discarder den. Når du discarder den her? Nej, undskyld. Jeg tager ikke noget på min main phase, discard phase. Jeg husker lige at sige, hvad jeg er nødt til. Ja, så du discarder den her for at få ja, og så er det dig. Ja, okay. Så mister jeg en rem her, jeg mister 2 liv. For de der poisons, du har givet mig. Så får jeg min income for en CP. Og jeg må trække et kort. Ja, så bliver det mit offensive roll. Du har 1 CP kun. Jeg prøver risky. Hvad nu? Når jeg tror du vil tage den ene sekser, og så prøver at gå efter et eller andet med. Jamen, det gør jeg også. Jeg prøver at gå efter Metal. Ja. Okay. Okay, du har en. Du har 2 kort, fuck. Jeg håber ikke, du har et eller andet, fordi... Så har jeg en chance mere til at få et eller andet. Yes. Ja, det er også fint nok. Det er fint nok. Så tager jeg de her 2, holder den der. Så bruger jeg 1 CP og reroller 2 dice. Ej! Det er ingenting, ikke? Eller har du? Hvad er chancen lige der? At du har 1, 2, nej, du mangler 3. Jeg har ikke noget. Nej. Det er påmindelse om et eller andet søvelse. Det var ikke så fedt. Then you feel the pain from... Så bruger jeg bare lige 2 CP her, for at få den her træk 3 kort. 2, 3, der er ikke noget her. Så kan du føle den pain, og så bliver det så... Går vi så over i min main phase, så bruger jeg så den her for 0 CP. Og så ruller jeg den her, og det er så det halve af 3 runder op. Er det round up? Okay, ja, så er det 2. Round up, så det er 2 CP, ikke 2. Så har jeg noget, jeg kan defende mig. Og så tror jeg på den. Og så bliver det så min, hvad hedder sådan noget? Discard fase. Der vil jeg så ikke gøre noget. Så det bliver din tur. Godt for den der. Så jeg har et forsøg mere. Og der var ikke noget.
Ja, og du kan stadigvæk bruge den der, hvor du kan få lov til at trække 2 kort. Prøv lige. Eller træk 1 kort er det jo så. Ja. Ja, så tænker jeg det. Det er jo så 2 kort, fordi det koster 2, men du må trække 1 kort for hver af dem der. Draw one card for... Times. Så du må trække 2 kort. Nå, jeg skal bare mindst have den der. Have 2 af dem. Ja. Okay. Så må du trække 2 kort, og så går vi jo bare videre. Og i og med, at det ikke var et angreb, du så brugte der, så må kan du jeg heller ikke rulle ikke, for ja. det. Og så er det min main phase. Yes. Alright, super. Så er det ingen- min discard. Så discard. En discard 1. Det bliver bare det. Okay. Så din tur er slut. Jeg mister en enkelt en af dem her, og så mister jeg 2 liv for de der 2 poisons, du har valgt at give mig. Valg at give dig. Ja, valgt at give mig så. Og så en income. Okay. Så går jeg direkte til... Så går jeg direkte til offensive roll. Ja. Det er absolut bullshit, ikke? Du har lidt at gøre med. Du har 3 flammer. Det er faktisk ikke... Du kan have den der, du får op der i toppen. Så tager jeg den der, den der, den der. Går jeg efter Combustion 2, Ja. så har jeg 2 stykker igen. Og den var der. Vil du gøre noget ved den? Det kan jeg gøre. Jeg kan gøre sådan. Og du har 2 sekser. Jeg ved ikke helt, hvad du har af kort. Det er nok til... Jeg har 3 CP, og jeg har 3 kort på hånden. Nej, det vil jeg ikke. Så du vil ikke gøre noget. Okay, så Combustion 2 gør, at jeg får en Fire Mastery. Så jeg har 2 Fire Masteries. Så må jeg remove op til 4 Fire Mastery. Og så give dig 4 undefendable damage per token removed. Så jeg remover 2 tokens, så det er 8 undefendable damage. Ikke nok med det. Så Undskyld mig, er det 16 undefendable damage, hvis du havde 4? hvis jeg havde 4, så var det så 4. Ja, 16 undefendable damage. Og ikke nok med det, så bruger jeg den her, koster 1. Hussar. Så må jeg rulle, det er en attack modifier, så må jeg rulle en terning, og så afhængig af, hvad der er på den terning, så giver den et eller andet. Fucking husar. Den giver mig så 3, så det er 8 plus 3 i damage. De 3 er så defendable. Ja. Så de 8 af dem er undefendable, og de 3 af dem er defendable. Nu spørger jeg lige, så det betyder, at jeg kan ikke defende dem med de der... Ja, og den kan du så stadigvæk bruge. Seriøst? Ja, fordi det står ikke, at du defender. Det er jo det, der er sådan lidt weird. Så teknisk set, så vil jeg jo nok sige, at du stadigvæk kan bruge den der. Jeg vidste godt. Men det er 4 terninger, ja. Så 8, 9, 10, 11. 11 i damage i alt. Klar. Jeg gør det her. Jeg gør det! Jeg gør det ikke. Ja, Tæller den der her? var... Ja, så rulle den ene der, men du får, hvis du skal stadigvæk have 2, så det plus hvis du får den der, så har du stadigvæk der, så det gør ikke nogen forskel. Ja, Du så har ikke får noget. jeg intet. Så det er så 11 i damage, du tager. Så er du... Var du på, Og du er på 17. var du på 21 liv? Ja.
Er du på 17? Ja. Ja, Så hvad har jeg tilbage? Så bruger jeg bare lige hurtigt, så bliver det min offense roll. Du har lige lavet dit defense roll, så bliver det min main fase, og der vælger jeg så bare lige at bruge hurtigt 2 CP. Opgradere min meteor til meteor 2. Går direkte over i discard, vælger at discard et enkelt kort for at få 1 CP. Og der slutter min tur. Okay, fint. Hvad gør jeg så her? Okay, ja. Så. Ja, så ruller jeg bare. Hvad er du over i? Min offensive. Din offense roll? Please, et eller andet godt. Super meget. Ikke godt der. Så hvad? En money bag. Det er okay. Tror bare jeg har. Hvor er det nu? Det samme igen. Fuld svær. Det var så... Og så 3. Jeg har Shadow Dance. Og gør Shadow Dance. Den gør rulle en terning, deal half the value as pure damage. Then gain Shadow. Og sneak attack. Og jeg har også tænkt mig at bruge min attack modifier til den. Okay, hvordan er det her igen? Så må du rulle hvad? Spin? Nej. Hvad står der? Så det er bare, spend to add 1 dice to your attack damage. After attacking, a player with this token may spend it and roll 1 dice to add the value of the dice to their damage total. Så først så har du en terning på den der. Så den tager du der. Så ruller du lige for det. Så lige nu så er det er ikke noget, der er ikke damage i sig selv lige nu. Så det er bare en terning, så ruller. Men shadow. Ja, lad os bare lige tage en ting ad gangen. Ja, du kan godt tage den her på, din shadow. Den må du godt tage, for det er jo bare mere. Okay. Så rul den der, og så har det været halvdelen, det vil sige, det er 3 damage, du giver mig. Plus, så bruger du den der token. Så du er på 3 damage til mig nu. Så ruller du igen. Så det er 5 i alt. For det er også halvdelen, er det ikke det? Er det ikke også halvdelen? 3 plus, nej, det er det hele. Så det er så 4 plus 3. Så det er på 7 damage, du så vælger at give mig. Det er fint. Jeg har ikke rigtig noget, så jeg er på 10 viewers. Til gengæld, så har jeg en offensive roll. Ja, det er helt mit problem. Eller defensive roll. Og den gør, at jeg simpelthen kan få lov til at... Jeg kan i hvert fald her... Ja, de to der. Så kan jeg inflikte en burn på dig. Og så får jeg en Fire Mastery. Og så deler jeg 1 damage per burn jeg har også. Så du får 2 i damage også. Så du tager 2 damage. Yes. Det var mit defense roll. Og hvad er du så? Så er du så over i... Min main phase. Det må det jo være. Ja. Hvad bruger den? Har du brugt den? Remove. Okay. Alrighty. Discard phase. Ikke noget. Og så er det
det så min tur. Ja. Så mister jeg 2 liv endnu en gang. Og jeg mister den her. Jeg får 1 CP. Igen, vi har hjemmelavet regler også, så jeg har ingen kort på hænderne, så det er 3 kort op. Det står 8-8. Jesus, mand. Jamen. Nå, jeg bruger 1 CP. Må jeg trække 2 kort. Okay, så går jeg direkte over mit offensive roll. Jeg går efter den her. Så det er 3. Så bruger jeg bare det enkelte en her. Så ruller jeg alle 3 igen. Kom så. Nu har jeg brug for det. Yes. Vil du gøre noget ved det? Nej. Okay. Så er der heller ikke noget. Der er ikke noget. Det er ikke et attack som sådan, så du kan ikke defende det. Det er egentlig bare, at jeg inflikter knock, burn og stun på dig. Så skulle jeg gemme den der. Så der er flere ting i det. Knockdown. Du skal bruge 2 CP inden dit offensive roll. Ellers så så skal du springe over den. Dit offensive roll. Burn. Persistent, den ved du godt hvad er. Du får 2 damage hver gang det bliver din tur i dit upkeep. Stun. A player afflicted with this token may take no actions of any kind. No cards may be played, no defense may be made, no status token or passive ability may be used. Så du kan ikke gøre noget Så som min helst. tur, den er bare færdig. Ja, mere eller mindre. Hele din næste tur. After the attack concludes, the player who afflicted stun removes the token and then immediately targets the same opponent with an additional offensive roll. Så du kan ikke gøre noget som helst. Nu skal jeg lige se, så sådan som jeg får offensive, perform another offensive roll. Så jeg får et offensive roll mere. Du må ikke gøre noget, du kan ikke gøre noget. Så jeg får et offensive roll mere. Når det så er overstået, så fjerner jeg stun fra dig. Og så går det så videre. Så jeg kan ikke engang Så du kan ikke gøre noget nu. play mit defense. Så du skal bare skade med 8, så har du vundet. Teknisk set, ja. Okay, nu giver det mening, hvorfor der kun er en af dem. Ja, og den er sådan rimelig svær at få. Så jeg får et offensive roll mere. Du skal bare gå for din max derhen. Så... Hvad har jeg her? Den der... 2. Ja, jeg går bare efter den her Pyroblast, så jeg har 2 endnu. Oh my god. Hvis ikke jeg får den.
Og det gør det. Så det er Pyroblast. Så det er 60 damage, som er rulle 1. Se, afhængig af hvad det bliver til. Så det bliver til sådan en der. Er jeg i live? Det er du, fordi... No shit. Så det er 60 damage, du tager. Du kan ikke gøre noget ved det. Ja, du dør næste gang, fordi du har burn på dig. Så det er dit upkeep, så mister du yderligere 2 liv. 6, 7, 8. Så når det bliver Men hvad med den her? Kan jeg ikke bruge min shadow nu? Eller gør min stun også, at jeg heller ikke kan bruge den? Det er jo min egen herhen. Fordi jeg skal også kunne skade dig, de der 8 damage. No damage is received and no. Nej, fordi det vil jo ikke give mening, fordi mit kort det siger, at du ikke kan gøre noget, så du kan heller ikke bruge den der. No tokens. No cards may be played, no defense may be made, no status token or passive abilities Okay, may be okay. used. Så du kan ikke gøre noget som helst. Det er vitterligt Og bare. når det så, fordi nu skader jeg dig 6, og så inflikter jeg en burn på dig. Men jeg kan kun inflikte en burn på dig. Men Ja, når det så bliver din tur, fordi du mister i dit upkeep, ja, så er jeg så død. så mister du de sidste 2, og så er du død. Og du kan ikke bruge den der, fordi det er ikke et angreb. Ja. Så du er egentlig død. Hvis vi kunne tage runden til. Hun er faktisk ret sjov at spille hende. Finish. Eller undskyld, ham her. Pyromancer vandt. Woo! Du vinder meget nu. Du begynder sådan... Det er fordi, jeg kan ikke holde min fokus på det samme tid over